Hvilken film? Jamen, den er i morgen. Filmen. Ja, det tror jeg. Okay. Mads, hold lige top i poker. Ej, man kan ikke se filmen, hvis det holder sådan lidt. Nej, hold den her normalt. Hold normalt. Hold drengen! Hold drengen for helvede! Så er det der, så kan man ikke se ham. Nå, det er så lige meget. Den optager stadigvæk. Ja, bare det her. Ja. Han har lige tabt i poker, og nu skal jeg lave sådan en helt spise. Arh, skal jeg slutte nu? Ja, det er nedlæde, Mads. Fanden med meget smør. Ej, der er meget smør. Kom så, Mads. Go deep. Ej, en mundfuld. Det skal være en mundfuld. Det skal være en mundfuld. Det skal være en mundfuld, Mads. Ellers er du ikke klam. Kom nu, Mads. Altså, en mund fuld. Det er det. Er jeg ude at gøre? Ja, gav mig til. Mads. Kom nu, spis det. Tænk på, det er jeres fløde. Eller noget andet. Godt. Så synker vi. det er jo ret. Åh, så det der. Det kan du jo sagtens slutte. Ja, Mads, der er noget. Nej. Ej, hvor kunne jeg.